A, B, C, D, E, F, G. Hvis man er matematiklærer, så er det godt at kunne noget om matematik. En typisk lærer har briller, krøller, sådan nogenlunde høj. Vi er mest slemme, når vi er vikar, men... Jeg kan stave til toilet. Man skal blive lærer, så man kan lære den næste generation noget, så vi ikke bliver ukloge og sådan noget. Jeg kunne også godt tænke mig at være skolelærer, men jeg vil også gerne være dyrlæge, for jeg kan også godt lide dyr, og jeg har selv en Gambara. Jeg tror, man bliver skolelærer, hvis man skal have et eller andet stipendium eller sådan noget. Jeg tror, en lærer drikker meget kaffe. S-K-O-L-E. Jeg skal have skole. L-E-R-E. Ja. V, X, Y, Z, A, Ø, 28 skal der stå på min lærers store tog.